2. Det er currently den 24. december. Klokken er 11 om aftenen. Vi er lige efter risalemang, og vi er ved at dø. Ja, og vi vil lave et haul på, hvad vi har lavet. Så jeg starter lige her. Nu kommer vi helt op, fordi vi så rigtig langt i. Jeg har fået rigtig mange par strømmebukser. Og så har jeg fået den her min farmor, de der tørklæder der. Yes. Og det er jeg rigtig glad for. Jeg har fået strømmebukser af min søster og af mine forældre. Så. Next is Ellie Badeli. Eller så lige fra. Vi ser, at de bliver flækket her. Heller ikke så langt fra. Og så har jeg fået den her Lemieux trøje i farven petrol og glacier, eller hvad den hedder. Det har jeg fået dem. Yes, den er så slag. Så ja. Så har vi lige Anna. Altså vi render rigtig meget frem og tilbage, men vi sidder sådan 4 meter væk fra et kamera, hvor vi alle sammen kan være der. Jeg har fået en taske af min far, bror. Ja, det var mor og far. Jeg har fået en taske, som jeg måske vil bruge som en skoletaske. Jeg har fået det her igen X Isabella Rinstrup, hvis man udtaler hende af ryggen. Computersleeve af københavnerne, som vi kalder dem. Og jeg er super glad for det. Jeg har også ønsket mig tasken til den, men den har jeg ikke fået. Men jeg har ikke fået alle mine gaver endnu, så jeg håber på at få det. Jeg håber på at få tasken. Det tror jeg ikke, jeg gør, så køber jeg den selv. Så ja, det var Eller ja, så skal jeg. Og så har jeg fået den her store Lemieux hædejakke. Den er meget stor. Den er meget stor, og den har pels ind i farven glacier. Og nærmest alt er i petrol, det jeg har fået. Den er mega nice, og den har en mulighed for lunes op i siderne. Og har så elastik i min nærmede. Ja, og det fik jeg af min mor og hendes far. Så det er bare længe. Og det skal lige siges, det er altså kun halvdelen af Ellies gaver, der vises her, fordi hun har skilt, så hun holder 2 jul. Ja. Og vi holder også 2 jul. Det er det min fars side, min mors side, de er currently ude at rejse. Så de kommer hjem, og så om 4 dage, så kommer der mere. Og jeg ved ikke, om vi sender en del til Ellie, hvor vi scroller, så hun kan klippe Jeg kan også sætte billeder op og alt muligt. Ja, vi sender nogle billeder, så kommer med ind. Så det er Anna. Ellie, hende her og hendes lille søster Roya, har jeg fået nogle dykkerbriller. Man kan ikke så godt se dem, fordi jeg har vendt dem lidt mærkeligt. Ja. Så dem har jeg fået af Ellie. Jeg viser bare lige sådan der alt mit tøj, jeg har fået. Jeg har fået sådan nogle lækre undertrøjer, eller sådan ikke undertrøjer, men sådan trøjer til der, hvor man holder barn, for jeg skal på skiferie hjemme lidt. Dem har jeg både fået i sort og i grå. Og så har jeg fået virkelig lækkert sådan et striksæt Du har fået fra meget tøj. H&M. Den her, jeg tror Du faktisk, har fået at meget tøj, Sara. ja, det har jeg også. Så er der matchende bukser til, og de er virkelig bløde. Og jeg tror, der er mere tøj dernede, men det var lige det for den her gang. Og under skiundertrøjene fra min mor, og det her det er fra min farmor og far. Som er Ellies mormor og far. Yes. Og så, jeg kan ikke huske, hvad jeg fik Det det rejser så meget, synes jeg. Nu så har jeg fået den her, hvad hedder det? Kosmetik organizer til mine ting, som jeg er mega glad for. Den har jeg også ønsket mig. Så yes. så er det Anna. Af mine farmor, som er Ellies mormor, har jeg fået LED-lys. Upsi, jeg vil bare ikke Jeg har fået et par indendørssko, fordi mine gamle de er flækket. Og det er Adidas. Og det er... jeg ved ikke, hvad det er for en model. Men, og så har jeg fået en Levi's trøje af min farmor og farfar, og det her er fra mine forældre. Yes. Ellie. Og så... Noget, hun gik excited over. Jeg græd over, at jeg fik den her. Det var Ja, sådan sådan hun græd virkelig. Vi var nødt til Jeg at har trøste fået hende. et Lemieux petrol dressurunderlag til Bigfoot.
Og den er, jeg har ønsket mig den i så sindssygt lang tid. Jeg har virkelig ønsket mig sadelunderlag i 100 år. Og den er fucking pæn. Og den har en virkelig pæn kant. Og jeg elsker den fucking meget. Og det her er i størrelse fuld eller 17 dressur. Bare lige yars. Altså, jeg forstår ikke det. Fucking med det der. Og jeg tror, det er fra mor. Ja. Har jeg fået, at jeg skal ind og se Askepop med min søster og min farmor. Ja. Jeg har jo selvfølgelig også fået Askepop. Og den jeg nok ultimativt vil sige var min bedste gave, som jeg sådan virkelig begyndte at grave over, fordi mine forældre har sagt, at du har en museparkbillet, som jeg er virkelig, virkelig glad for. Og det er siddepladser i Royal Arena i 25, og det er sådan 1. til november. Sådan, ja. Og jeg er virkelig, virkelig glad. Så det er bare dejligt. Nu rykker jeg lige ud her igen, hvis der ikke er mere. Har hun det? Nej, men jeg kan trække nogle billeder op af det, jeg har fået hjemme hos min far. Yes, så det andet. Nej. Af min søster har jeg fået en cykelkur, som jeg lige kan gøre sådan her med, når jeg skal ind og handle. Meget smart. Fordi jeg snakkede om en cykelkur rigtig længe, fordi jeg har ikke en cykelkur endnu. Kun en bagkur. Sarah. Jeg har fået en hel masse Matas-produkter. Jeg har fået en hair oil, jeg ikke har prøvet før. Glans og plejer og modvirker fisk, og jeg har virkelig meget fisk, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så har jeg fået de 3 shampooer, jeg bruger. Eller de 2 shampooer og min balsam. Jeg skal nys. Jeg kom. Prøv at sige. Tak. Jeg har fået en hyaluron balsam. Nej. Jeg har fået 2 hyaluron balsamer. Jeg tror den ene var en shampoo. Nå. Jeg har fået 2 hyaluron balsamer. Og en dybrensende shampoo. Og til sidst har jeg fået heat protection, fordi jeg blev ved med at nakke min mors. Det er de ting, jeg har fået min søster. Det er mig. Har du flere ting, Anna? Ja. Nå, så. Go ahead. Den her har jeg fået af min farmor, og han er alene som mormor. Den her mega fede sådan trøje. Hoodie ting. Den er virkelig fed på. Vi har fået alle sammen sådan nogle her lysende ting. Den fik vi for Det var julemanden. Ja. Øhm, Det var Røja, der gerne ville have julemanden på besøg. og Og nogle vildt fede, vildt lækre bukser med bomuld. Og så har jeg fået sådan et her headband. Thinkity thing. Det er vi alle sammen også. Er julemanden? Jeg ved ikke, hvor min er. Men jeg har også Vi fået siger sådan lige julemanden fra hendes lille søster. lille søster. Er meget lille. Så har jeg fået sådan et til min cykel, fordi Nå jo, det er jeg. at jeg hader at få min cykel våd. Den er ikke Så en ja. Det fik jeg også i advent. Og så har jeg fået en hoodie, som jeg har sådan lidt blandet følelse om, fordi at den er sådan ikke helt lang nok. Eller den er oversize på maven, og så den ikke helt lang nok i ærmerne, så jeg tror, den bliver byttet. Så ja, det var vores jul 24. Og næste gang vi laver en, så er det 2026. Er det ikke? Jo, og der har vi fået en lille ny. Alt med det der. Det er en bille, som er virkelig ulækker, og den er på vej mod mig. Sara, find et toiletpapir. Det kan du sgu da selv gøre. Anyway. Jeg kan ikke se mere i det. Jeg er bange. Må jeg ikke bruge en papkasse? Nej, jeg skal bruge min papkasse. Eller, så var jeg ikke med. Nu kan vi godt, Annie. Go, girl. You go, girl. Så er det her, det gjorde Jeg har det jo. Jeg var sådan so excited. Oh my god. Jeg tror, vi skal stoppe den. Se. Vent. Hun er meget excited. Jeg vil lige se den. Se, hvor smuk Hun er meget excited over den. Jeg elsker den. Oh my god. Nå, ja, det var det for den her video. Det var det for den her video. Nu er Anna blevet til en hest. Nå, det var det for den video 2024. Vi ses måske i 2026.